Jeg hedder Morten Daggaard, og jeg er danser og dansekaptajn på Prinsen af Egypten. En dansekaptajn skal stå for, at hvis vi nu er uheldige, og der er nogen, der er syge, så begynder puslespillet at falde fra hinanden, og så er det mig, der står for at samle det igen. Og det har vi swings til, som kan alle roller, så de kan springe ind, men hvis det nu er, at der er for mange, der er syge, jamen så skal jeg til at skrive showet om, kan man sige. Sådan at publikum ikke kan mærke, at der mangler noget. Jamen lige nu er vi i gang på at øve kun danserne til den nye produktion. Alt bliver lavet om, kulisserne bliver lavet om, lyset bliver lavet om, og koreografien bliver lavet om. Så det er det, som vi danser i gang med at lave nu. Og så for næste uge tager vi til København, hvor resten af castet så joiner os. Og det glæder mig rigtig meget til. Det fedeste ved vores koreografi er, at det er så specifikt. Der er super mange detaljer med hænder, og vi spiller jo både egypter og hebræer. Så der er virkelig to meget forskellige dansestile, og dem er vi i gang med at få ind i kroppen nu. Jamen, jeg glæder mig super meget til, at folk skal se os, og det vi har gået og arbejdet på, og det bliver fedt.